Tilføj 2 mikroliter kultur på toppen af et slide. Placer dråben lidt til den ene side, så der er plads til 2 dækglas på det samme slide. Placer forsigtigt et dækglas midt på dråben af kultur. Sørg for kun at røre dækglasset på siden. Placer en enkelt dråbe immersionsolie på midten af dækglasset. Sænk stagen til den laveste position, inden du starter. Placer herefter slidet på stagen som anvist. Juster stagen, så olien er centreret i forhold til objektivet. Skift til 100 gange objektivet. Indsæt PO3-faseringen. Skru op for lyskilden. Hæv stagen til olien kun lige skaber kontakt med objektivet. Det er vigtigt, at objektivet ikke bliver trykket mod dækglasset. Juster fokus ved at kigge i øjestykket og langsomt hæve stagen. For at afslutte, sænke stagen helt ned. Fjern slidet og smid det i en beholder til glasaffald og tør herefter objektivet rent for olie med linsepapir. Sikr dig, at det er linsepapir, da linsen ellers kan ridses.